för något? Jag sa 7. Ja, du säger 7. Jag menar med 7. 7000, svärfar. Om svärfar bara ville låna mig 7000. Sådan slemme ord. Ja, de var så slemme, så da jeg sagde bare det pæneste af dem til min mor, så stak hun mig ikke på øret og smed mig i seng. Og var sådan lidt. Nej, det siger jeg ikke. Men det kan du da godt. Nej. Jo. Kom ind og hør os. Nej, skal jeg? Kan jeg sige det nu? Nej, når folk siger det, skal jeg så. Hvad betyder det? Ida! Jamen, så ved hun jo det hele. Men søde lille Frederikke, hun kunne slet ikke sige nej til nogen. Hun lod herne digge, digge fra skolelærer til dragon. Så Rikkes mor blev helt urolig og sagde fortrolig, hør her du små. Alle mænd med hjertebanken har fyldt på tanken, pas på. Jeg er kommet op til dig, så for dumt. Og hans elegante hænder, de ved præcis, hvor de skal hen og hvad de skal gøre. Hans arme kan holde en så fast. Sig mig, hvilken adkomst har de egentlig til at komme her? Adkomst? Mit navn er Julie Hansen. Jeg er ikke af stand og byrd, men jeg ved, hvad jeg taler om. Min seng er varm efter ham endnu. Farvel.